Altså, vi er jo ikke for sjov. Vi har et fucking mobilstudie, ikke? Hvad skal man med et mobilstudie? Man skal optage, mens man er mobil. Det mener jeg, der sker ikke en skid med det der. Nej. Skal jeg sidde ovenpå? Jeg kan godt huske skuldrene i vejen, ikke? Mm-hmm. Ja. Kan du huske den? Jamen for fanden, seriøst. Den falder ikke af, sådan der. Nej, men den ryger ned til siden, og så river den... Den bliver smadret, traileren bliver smadret, og anhængertrækken bliver smadret, og vi bliver smadret, og... Så er ikke en fed lyd. Ved du hvad? Har I tabt et eller andet? Nej, Ulrik. Du kører denne her. Så dør du ikke. Skal jeg ikke spille? Nej, men lad os nu prøve at sætte den fast. Har vi noget tov eller et eller andet, vi kan sætte den fast med også? Gaffa er stærkere end tov, mand. Jeg har jo ikke nok Gaffa. Jeg har jo masser af Gaffa. Masser. Gaffa vil du have? Og de begyndte at sætte udstyr i trailerne. Jeg var sådan, nej. Vi falder ud. Nej, der er det, jeg kunne slet ikke... Jamen, det bliver legendarisk, det bliver legendarisk. Jeg sagde, ja, gud fanden bliver det legendarisk. Hele orkestret dør, vi... Generator falder af, traileren ryger henover, og vi bliver spidet af et orgel. Altså, det er fuldstændig håbløst idé. Det kan du sagtens. Nej, det tror jeg altså ikke. Det bliver for svært. Prøv at se her. Du kan komme lige herfra. Det tog ekstremt lang tid at overbevise Horacio om, at det var det rigtige at gøre det her. Jeg mener også, at jeg husker på nogle optagelser af hans, at han står og er sådan helt og nej, og det ene, og det kan kun gå galt, og han er virkelig pessimistisk i lang tid, så lang tid at overbevise mig om det. Idioter. Vi dør. How do you do? You know me, and I know you. It's a good day to stop and flank. Where are we? You're missing a link. Mister, what do you do for a living? Are you a dreamer or are you missing? Do you feel weird when you sit in the back of a trailer? Do you get confused when you read this? Men det viste sig jo så, at det er noget af det sjoveste, jeg nogensinde har prøvet. Altså det var fuldstændig, det var sindssygt. Vi kørte igennem den her skovvej fra huset ud til hovedvejen. Og vi hoppede rundt og sådan nogle ting, at keyboardet sprang op, så jeg kunne tage akkorder sådan her nærmest. Teksten ændrede sig undervejs, fordi at... Ja, det blev et eller andet med, at jeg sang, et eller andet den her trailer-situation, vi sagde, som er noget, som er blevet kommet på. Det take, vi valgte ud. Der er en passage, hvor jeg ikke spiller, og jeg sidder i traileren med front bagud. Og så kigger jeg ind, og så vi kører så langsomt selvfølgelig, heldigvis. Så kigger jeg ind, og inden i et lille rødt træhus, der mellem to stearinlys, der står der en lille pige med rottehaler i nattøj. Og så tænkte jeg, hende skal jeg vinke til, det bliver jeg nødt til. Så vinker jeg til hende. Hun sidder sådan her. Det var fuldstændig grotesk, altså. Det var skide sjovt. Ja, det var sjovt. Ja, vi blev overhalet af biler og på, altså. Ja, folk de stod og tænkt deres, ikke? Folk åbnede døren, de kunne høre, hvis der kom sådan noget musik i sådan i hvad hedder det? Ja, ude i det fjerne. Ja, ude i det fjerne, ja, og så folk havde allerede åbnet døren og kigget ud, og man kunne se sådan patienterne blev åbnet og hvad sker der her og sådan noget. Det var sgu helt. Det var sjovt. Vi indspillede alle numrene sådan, på 2 dage, og 3. dagen ville vi så bruge på at overdoppe noget bas på numrene. Det er siden til, du bliver nødt til at vente med siden til kameraet. I'll kiss you in the doorway. I'll beg you to stay, sweet little princess. I'll lay you in the hay. Now don't you be afraid. Altså, vi drak jo godt, jo. Det må vi indrømme. Vi havde jo købt en masse sprit, fordi vi vidste også godt, at det skulle være under the influence, det her projekt her. Så der var, hvad der skulle bruges, ikke? Både sprit og græs og vin og øl. Og selvfølgelig så render man tør. Fordi vi var jo livsnydere, altså. Ja. Men det var fedt, fordi vi var under et eller andet konstant bars, altså på en eller anden måde, ikke? Men hele tiden sådan meget fokuseret på det. Vi levede altså lidt sådan en drømmeverden på en måde. Altså alt udenfor var distanceret. Så hvis der havde været lidt varmere, havde vi nok også, nogle af os måske været nøgne også. Det skulle godt være. Ja, det skulle godt være. Jeg havde måske. I hit a deer. The days are ending and I'm ailing. You give me loving and I'm thanking. I'm giving up the ghost. I'm giving up the ghost. You can take it if you want. My legs ain't working. I'm thinking it's tiring. You keep whispering.